Det bliver varmere, og havene stiger. Men hvor hurtigt kan det gå? Svaret afhænger af den nordlige halvkugles iskolde gigant, Grønlands indlandsis. Med vores nyeste viden om isens mysterier, kan vi begynde at se en mekanisme, der fortæller os, at isen kan løbe meget hurtigere i havet, end vi hidtil har troet. Meget tyder på, at vi har vækket en sovende kæmpe, hvis kræfter vi knap nok fatter. Happened is the mass of Greenland has been decreasing over the last few years, and by a substantial amount, by something like over 200 cubic kilometers per year of water, which is, by my calculations, enough to cover all of Denmark to a depth of about 5 meters of water. Every year, that's how much water Greenland loses. Afsmeltningen den har accelereret over de seneste 5-6 år. Det vil sige, at der er mere is, som smelter end tidligere. Og det er selvfølgelig bekymrende, hvis det er noget, som bliver ved. It's the sort of changes that glaciologists we've been studying glaciers for many years. It's a sort of rapid change, the very rapid speed that change took place, which caught us all by surprise. So it's almost like removing a cork from a bottle. Everything just gushes out. De seneste år er gigantiske blokke brækket af Grønlands indlandsis. Blokkene er nu så store, at de er i stand til at skabe jordskælv, der kan måles på den anden side af jorden. De gigantiske isbjerge skyller ud i havet, smelter bort og bidrager til, at havet stiger. Indtil nu har vores viden om indlandsisens mekanismer været begrænset. Vi har bare kunnet se, hvor meget der smeltede. Men et internationalt forskerhold har nu kortlagt mange af isens fascinerende mekanismer, og deres opdagelser kommer til at vende op og ned på vores forståelse af indlandsisens fysik og kræfter. Den seneste viden viser, at isen, havet og solen er beslægtet med hinanden på en måde, der tegner et billede af en indlandsis, der kan løsne sig og glide i havet langt hurtigere end selv de mest pessimistiske modeller har forudsagt. Several of these glaciers all changed around about the same time. And that's a kind of a key observation because it tells us that we're not looking at some peculiar aspect of just one glacier, and that it's probably a common mechanism that's causing all of these glaciers to change at the same time. And perhaps the most obvious mechanism that might be at play is either a warming of the air temperatures, which is causing more surface melting, or a warming of the ocean temperatures, and the warm ocean water might be moving into the fjords and causing some melting at the terminuses of these glaciers. Either mechanism can lead to a destabilization of the glaciers and allow them to flow faster and accelerate. I midten af dette århundrede begyndte den gigantiske ismasse pludselig at bevæge sig i nogle voldsomme ryk. Fra Grønlands sydlige fastland gled isen hurtigere og hurtigere ud i havet i mængder, vi ikke har set før. So far we're seeing an enormous mass loss in Greenland. It really accelerated around 2004. Greenland was losing mass up to 2004, but then suddenly it just went wild. And the glaciers, particularly here in the southeast of Greenland, and also over in Jakobshavn on the west coast, just took off and started to accelerate enormously. Gletsjerne. De enorme kanaler, som isen skærer i landskabet, og som den sender sine isbjerge ud igennem, er nu så hårdt presset af isens tryk, at der skabes jordskælv på op til 5,7 på Richterskalaen. Klipperne langs kysten rejser sig i takt med, at trykket fra isen falder, og bag gletsjernes fronter opbygges enorme smeltevandssøer, så store, at de kan ses fra rummet. Uvist hvorfor tømmes de enorme søer pludselig, skaber rivende floder, der forsvinder ned i gigantiske grotter i isen. Herefter er smeltevandets vej mod havet en gåde. Det er for nylig blevet bevist, at smeltevandet faktisk kan fungere som smøremiddel mellem gletsjerbunden og grundfjeldets overflade, og dermed få isen til at glide bedre,
Men forskerne har nu gjort opdagelser, der viser, at det er i havet, at en stor del af gådens løsning skal findes. Og havet omkring Grønland er i voldsom forandring. Hidtil har det isfrie hav omkring det sydlige Grønland været hovedaftager af isbjerge. Men fortsætter de varme havstrømme med at øge deres indflydelse, og fortsætter havet sin opvarmning, kan vi få en åbning af hele Grønlands kyst om sommeren, og dermed har gletsjerne fri adgang til havet. De enorme masser, der er bundet i det nordlige Arktis, vil kunne løsne sig i en bevægelse ud imod havet, og en selvforstærkende mekanisme vil starte en afsmelt af enorme dimensioner. Spørgsmålet er, om forskerne har forstået mekanismen, eller om der er ubekendte fænomener, der kan holde isen tilbage. Hvorfor flyder isen kun så hurtigt ud i havet fra det sydlige Grønland? Og hvad sker der, hvis isens flugt udbreder sig til hele Grønland? Hvor stor en rolle spiller det, at havet er ved at blive varmet op? Historien om den sovende kæmpe er historien om det land, der oprindeligt var frodigt, dækket af skove, sletter og floder, men som langsomt druknede under de stadig faldende snemasser, for så at blive tynget mere end 600 meter ned af et gigantisk islag, der har dækket landet i mere end 1 million år. Den sovende kæmpe fortæller historien om et land, der frøs ned, og et hav, der bestemmer, om det tør op igen. Og den viser resultaterne af 25 års dedikeret topforskning i et af verdens smukkeste landskaber.